lille by, hvor intet spændende nogensinde sker. Hvor indbyggerne fatter hat af and, og and af hat. Se mig. Jeg er en traktor. Vum! Bedste fæ! Ville to personer komme og ændre ingenting. Goddag! Han tyk. Se min ræv. Den her kalder jeg i pølseøje. Sluja. Er du fræk? Nu er det nok. Gå amok! Like a fruitcake. Satans! Tør du stiger på hans patter? De bider som en myg. Nu vil jeg stå tæt op ad dig. Kan du lide det? For jeg fryser. Og det gør han også. Fryser du måske ikke også? Du burde fryse. Aldrig!